Hej hej, ja ja, Benny One, velkommen tilbage til noget mere Feed the Beast Unleashed. Sammen med Birdchan. Der er lige noget power her. Vi har fået gravet hul ned i jorden. Nu bliver det spændende. Hul i jorden. Nå, Bertram, Bertram? Ja, Bertram, Nå. Ønder på, hvad jeg siger, ikke? Jeg skal ud af det her hul her. Nå, vi har jo en, nok jern til at lave en toolstation nu. Og, nogle ting, vi også skal have brugt til at opgradere vores tool, som vi laver i toolstation, det er det der moss, som er på moss i cobblestone. Og der var en dungeon lige, gung. Hvad nu? Ja, det er bare fordi, jeg lige er inde og søge på noget. Nå, it's okay, you can do that. Jeg kommer i hvert fald op nu, så kommer jeg ned her. Så kommer jeg hen, så skal vi bare give gas og ding. Men næste, der generer mig lige smule, der vi kan have noget redstone nu. Hvad skal vi bruge til de der coils der til steam engine? Det lyder bare vildt med deprimeret i dag, altså hvad sker det? Er det sådan her? Det er fordi, at jeg synes, det er irriterende, at når jeg skal lave en... Altså jeg kan jo også godt lide det pænt, ikke? Men hvis det så var svært at lave tingene pæne, for eksempel i Ultimate, så kunne man jo lave de der, som du også sagde i et tidligere afsnit, de der Ruby handsaw der, og så kan du bare lige skære lortet over, ikke? Den eneste handsaw, der er jo leash, det er sådan en speciel anden form for diamond handsaw. Åbenbart, ikke? Det er der i hvert fald, medmindre det er mig, der er fuldstændig fucked up, og de har, deaktiveret den, så når man skal aktivere igen, også i World Gen og sådan noget, så bliver det bare en ordentlig bitch, ikke? Men altså, så, du ved, den der diamond handsaw der, så går jeg ind og kigger og sådan noget. Ja, så kan du bare, du ved, det kan du bare gøre og sådan noget, ikke? Det er sådan, du ved. Det er bare sådan, jeg synes bare, i den anden, i vores, den hvor vi havde lavet The World Leader der, den der map der, der prøvede jeg at bruge den diamond sword der, det skete bare ikke en skid. Ah, okay. I don't know. Fordi at, man kan jo lave sådan nogle rigtig seje... Ikke noget træ? Nej, vi har ikke noget træ. Vi har ikke noget som helst. Nej, det var ikke noget. Vi er i Venetian, lige nu. Jeg har godt in the vanilla bomb. I can feel. Nå, skal vi lave en kiste der med... Ja, jeg har allerede. Så du go for it, girl. You go. Oh, the kill. Og så fik man lige den sang over den der. Nå, jeg skulle jo lave en... Den der sang der. I'm going in for the kill. Ja, ja, med LaRue der. I'm doing it for... Jeg ved ikke, fik jeg lige hovedet. Hvad med den? Jeg fik bare lige hovedet. Nå. Har du hørt den der remix der, hvor at... Der er også der remix? Nej, ikke den. Jeg kan lige prøve at finde den. Se jer i et kommende afsnit. Hvis jeg husker det. Men det er... jeg mener faktisk, at den var med på soundtracket til den nye Just Dread. Det er da rigtig nice. Det siger mig ingenting. Nej, det er også lige meget. Men hvad hedder det? Going in for the kill. Den var faktisk med i traileren til... Hvad har vi her? Just Dread. Just what we need. Hvad er det her? Sulfur, det skal ikke bruge. What the fuck? Prøv lige at se counteren oppe i toppen der. Den går sgu counter. Helt... what the fuck? Hvad snakker du om? Det er sådan der, hvor der står, hvad for en ting, jeg kigger på, ikke? Oppe i toppen. Ja, den kigger, går helt dem op. Jeg kigger på super bomben. Den viser mulighederne. For hvad det er derinde, det var det, jeg fandt ud af, hvorfor det er, når du kigger på den der Sertus kvarts der. Det er ligesom sådan, det er mulighederne, hvad der er derinde. Det er ikke sikkert, du får det, men det er sådan, det du kan få. Ja, fuck, der er meget guld her, mand. Det var da helt vildt. Nice. Ja. Og pis i lane. Uh! Og svumbi.
Åh, oh, zombie. Har du fundet svumbum? Svumbum. Brænd! Brænd! Tak. Brænd! Den gemte sig lige herinde, mand. Det er en kæmpe douche. Og så er der bare pis i lagen, altså. Der er bare lag i pisset. Åh, mere stone. Åh, it's very beautiful. In this altså, very noisening of an episode. Velkommen til lag 12, altså. Den tager under lag 12, det er 8, faktisk. God damn it, it'll be like. Hvor det kommer op på lag 19. Skal vi bruge sulfur, eller? Jamen, prøv lige at komme op på lag 19 alligevel. I will do the lag 19-ing. Prøv at kigge ind der. Åh, du har fået emeraldbasser. Ja, det er fedt, der gider du ikke, altså. Ja, det prøver jeg. Det er meget bestemt. Vi er i gang med at grave, så vi kan hoppe ned i en swimmingpøl, ikke? Swimmingpøl. En hømmingpøl, ikke? Nå, det var så lige den her spørgsmål, ikke? En hømmingpøl. Nå, men det er jo fedt, så kan vi gå i gang. We can do the beginning. The beginninator. Nå, men kan jeg ikke lige få dig til at hoppe ned i hullet? Bare lige prøve det? Nej, nu har jeg jo lige gået hele vejen tilbage, fordi nu vil jeg lige lave the goodening. Ding, ding, ding. Au. Det gør sgu. Ding, ding, ding. Au. Er det spændende, siger du? Nej, det er jeg kunne ikke se den bugger sådan ned igennem jorden og alt muligt sjæ. Og det er ikke rar. Det var slet ikke rar, det var slet ikke sjovt, ja. Hvad var det også? Så vi skal have redstone. Og så det er kun en køjer, vi skal have, ikke? Jo. Det er den der, sølle der, ikke? Ja. Den har jeg lavet nu. Og så skal vi have noget kover. Det har vi. Og vi er en del af det, vel? Så gemmer vi tre der. Og så skal vi have en piston. Den er altså det piste. Der er din piste, mand. Ikke? Af alting vi mangler, så er det tre, så det er pisten, altså. This is very sad. Jeg har hoppet lige ud i Leap of Wet Faith der, ikke? You go, girl. Please, økse, det er jo godt stykker. Nå, nu kan vi bare hoppe ned ved siden af. Den der underlige ting der, du gravede der, ikke? Så kan vi bare lige hoppe ned der, hvis vi skal ned på lidt tøjl, ikke? Det er nice. Oh, man skal jo tage den sidste blok, ikke? Og så er man en douche, sådan der. Altså, man er jo en douche, ikke? Det er man. Pluk nogle bær. Pluk nogle bær, take some drug. Det er fordi vi skal have sådan bedt pesten der, ikke? Altså, det er pesten der. Åh, det kender jeg godt, det kender jeg godt. Jeg har sgu da nok det. Skal vi have nok, ja. Har du fået din rustning? Ej, må jeg godt nok falde om, altså, hvad for noget? Hvad sker der? Har du taget din rustning? Nej, jeg tager den jo lidt. Din kæmpe hattu. Nå, den dækker stadigvæk til dig i... Ej, du tager bare hele festen med hen, altså. Du det er sgu ikke min skyld, for fanden. Tænk nu der, nu har den der svøm ved sådan en snor. Ja, en snor, ding, ding, ding. Jeg prøver lige en gang til her. Gung. Den havde også noget jern. Gung. Det er hyggeligt. Gung. Det er rart. Gung. Og så skal vi have nogle... Så har vi... Hvor fanden det... Nå, okay, det er bare... Pisse til, når man trykker på R, når man skal sådan type recipe, så... Ja. Yeah. Fuck den bare op, altså. Den har jeg... den har jeg sat på Ø, i stedet for, fordi jeg hader den så meget. Og der findes også en eller anden underlig shortcut inde i en eller anden menu, så du kan trykke på release. Den har jeg også rebindet, fordi at... du ved, så... Det er bare sådan, hver gang du trykker på noget for at få det op i hånden, ind i dit inventory, så kaster du bare det direkte ud. Ja. I verden, så at du ikke kan samle noget som helst op og sådan noget. Så har vi faktisk nok til at kunne lave den her. Ja, men så skal du bare have en Aqua Accumulator, så køb ud den. Aku! Bum! Og så... Aku!
Der har vi noget guld og noget jern og noget glas. Hvem også skal have toppen? Jeg skal have kår i toppen. To stykker tin og noget redstone. Vi har noget guld. Jamen, vi skal lige have noget mere jern. Lige til at starte med før den der Aquasia Klum... Hvis du laver den der steam engine der og nogle... Jamen, den er jeg i gang med nu. Fordi så kan jeg lige komme med noget vand. Fordi ellers så godt vi stå. Kom med noget vand til mig, Birchin. Jeg kan så godt lide noget. Hvor du lavede den? Hvor du lavede den? Giv mig den! Giv mig den! Giv den! Rolig, rolig, mand. Jeg skal lige have noget kokainum først, ikke? Kokainum. BOOM! Jo. Der er sgu sådan en bedre steam engine. Ja, lad os lave den nye kælderen, ikke? Kælder. Du har to skål på bare lige der, ikke? Bare at sætte den lige her, ikke? Bare lige der, ikke? Her. Too late. Too long, dinner listen. Er det den der porvenator der, den skal den lige stå der, eller hvad? Hvad bliver der det der? Jamen charcoal, brug charcoal, der er sådan, der er ikke noget charcoal. Altså. Jamen, der er ikke noget wooddenings, så der er ikke noget charcoal, vel? For charcoal du støvs, altså. Nå, så skal vi have en akumalume lige med, eller hvad sagde du? Vi kan bare lige starte med at tage og bygge en pulverizer, ikke? Ja. Pulp. Fordi jeg har en spand med vand lige her, ikke? Åh, den kræver machine frame, som så ikke kræver så meget igen. Åh, den kræver ikke en fucking skid. Men det er, hvis jeg laver machine frame, laver du så resten? Har du lavet en pulverizer eller hvad? Nej, men altså, hvis jeg laver machine... For helvede, jeg har brugt tid på at lave steam engine, slap nu af, altså, nu skal vi lige have glas. Men altså, prøv lige at høre den her proces, ikke? Lad være med at lave noget af jernet om, som du skal bruge til at lave Aqueous Accumulatoren. Brug det i stedet for på at lave pulverizeren. Fordi jeg har allerede puttet noget vand i steam engine. Sådan vi ikke har brug for, før vi lige har smeltet de ting om til at lave Aqueous Accumulatoren. Get it? Sådan er vi fuldstændig effektive der. Hvad skulle jeg lave først, sagde du? Pulverizer for fuck's sake. Godt, altså. Men altså, jeg har stadig ikke lavet den endnu, fordi jeg kun lige lavet steam engine færdig, ikke? Du har vi sand? Lucky, har vi noget sand? Nej. Nu ved jeg ikke, hvor lang tid episoden er, fordi at min mobil den døde lige. Vi har sand nede i søen. Kom on, go. Jeg troede, vi havde noget sand i kisterne. Nå, det ved jeg sgu ikke, mere. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her episode bliver. Nå, du ved det ikke. Det er fordi, jeg har timer på min mobiltelefon, og det er sådan... Det er dødeligt. Det er som om, den ikke rigtig gider at lade op, altså. Det her tastatur, jeg har, det er meget lort til at lade mobiler. Åh oh, nej, den bliver lang! Jeg ved det ikke. Okay. Jeg må bare sådan skyde cirka på, når den gætter på, der er gået 20 minutter. Nu? Ja, snart, tror jeg. Jeg ved det ikke. Okay. That's one way to fuck it up. Yes. Kender du det, når du har gravet sådan en hul til køerne, og så kan du se sådan en, altså, kan du ikke lide til den der creeper hjelm? Det kender jeg godt, fordi at, jeg har... Bare tage din creeper hjelm af nu. Hvorfor? Bare gør det. Åh, hvad fanden er du for en kæmpe hat? Hvad fanden vil jeg med? Gå væk med jer. Nej. Kokainum. To hjertes bag, det skal bare til mig, altså. Need to feast the beast. Yes, det grønne beast, ikke? Altså, just saying, kunne godt lige bruge nogle flere fakler. Sådan at der ikke lige... Altså, vil du høre en sjov historie? Du går tilbage mod huset. Så ser du noget, der ligner en creeper. Nede hos køerne, så tænker du, at du skulle lige til at sige, ha, Benny, hvor er du sjov, så var det en rigtig creeper, så sprang den og døde af ting. Oh, yes. Alting. Og så døde alting. Hele livet. Mm-hmm. Var det ikke bare sådan der, man skulle lave den? Skal I se her, polarizer, machine frame? Nå, lad den machine frame, så tror jeg, vi stopper episoden her, så tror jeg i hvert fald, jeg ved det ikke, altså. Machine frame. Hvad fanden var det for en...
Vil du knippe hårdt i røven eller sådan? Sådan der. Jeg er Benny One, sammen med Bertrand the Merchant, og vi ses meget snart i næste episode. Hej.